og velkommen til min hjemmeside. På min hjemmeside, der hedder Kunst til Børn, kan du finde vægmalerier og billeder til børneværelset. Og her er blandt andet en blomst, jeg er lige gået i gang med til et pigeværelse. Hvis du klikker ind på min hjemmeside under vægmalerier, kan du se flere vægmalerier, jeg har lavet til institutioner, børnehaver og andre steder. Jeg laver også billeder til private. Blandt andet sådan nogle her, med ører og haler på, som er modelleret ud over rammen, så det bliver mere levende. Mine foretrukne motiver er dyr og ting fra fantasiverdenen. Historier og fortællinger. Og mine billeder er malet sådan, så de som regel skaber opmærksomhed, så børnene får lyst til at tænke, hvad laver en frø sammen med en giraf, og hvorfor sidder den der? Så tager jeg ud i institutioner og laver maleprojekter med børn af forskellige slags. Og hvis man har lyst til at få mig ud med et forløb, så kan man henvende sig. Informationerne står på hjemmesiden. Tak.